Kommunikation sygeplejersker indeholder 9 forskellige kategorier, som kan bruges på mange forskellige måder. De fleste af øvelserne er relateret til sygeplejefaget, men det forudsætter ingen faglig viden fra underviserens side eller fra sprogmentorens side. Man skal kun forholde sig til, om sætningerne er til at forstå og udtale korrekt. Man kan også finde inspiration og hjælp i rettenøglen på hjemmesiden og i de her lommebøger med dansk i lommen og med dansk i kittelommen. Lad os komme i gang. Kategori 1. Forskellige situationer fra dagligdagen som sygeplejerske. Formålet her er at træne talesprog i forskellige arbejdsmæssige situationer. Øvelse 1. Start samtalen. A trækker et kort og læser kategorien. For eksempel, du giver patienten morgenmad og siger en passende indledende sætning. Det kunne for eksempel være: Godmorgen Knud, du skal have noget morgenmad. Hvad kunne du tænke dig? Øvelse 2. Pingpong. A trækker et kort og siger en indledende sætning til situationen. B svarer. A reagerer på B's svar, osv. Øvelse 3. Samarbejde og brainstorm. Gruppen får et kort og brainstormer om, hvad man kan sige i situationen. Grupperne kan arbejde med samme kort eller med forskellige. Øvelse 4. Skriv en dialog til situationen. Det kan gøres i grupper, 2 og 2 eller alene. Dialogen kan fremføres for de andre. Den kan også optages og afspilles. For eksempel, du mobiliserer en patient fra seng til stol. Så fint. Er du okay? Jeg er svimmel nu. Ja, bare rolig. Bare tag det roligt og trække vejret dybt et par gange. Øvelse 5. Gæt og grimasser. Her trækker man et kort og mimer situationen. Resten af holdet forsøger at gætte, hvad det er for en situation. Her kan det være en fordel at have en hjælper med. Kategori 2. Spørgsmål til patienten. Formålet her er at træne spørgsmål til patienten om et bestemt emne. Som underviser skal man blot støtte op om udtalen og den sproglige korrekthed i spørgsmålene. Som forberedelse kan kursisterne med fordel bruge lommebogen med dansk i kittelommen. Øvelse 6. Stil 3 spørgsmål. A trækker et kort og stiller 3 spørgsmål til emnet. På kortet står der: stil 3 spørgsmål om rygning. Det kunne for eksempel være: ryger du? Hvor længe har du røget? Og hvor mange cigaretter ryger du om dagen? Øvelse 7. Pingpong. A trækker et kort og stiller 3 spørgsmål til emnet. B svarer relevant på spørgsmålene. Øvelse 8. Samarbejde på hold. Hvert hold får 3 kort, som de skal forberede spørgsmål til. Derefter fremlægges det for resten af holdet. Øvelse 9. Konkurrence på hold. 2 eller flere hold spiller mod hinanden. Underviseren eller en anden, som har rollen som dommer, trækker et kort. Holdene får 2 minutter til at nedskrive så mange spørgsmål som muligt til emnet. Hvert spørgsmål giver 1 point. Kategori 3. Forklaringer til patienten. Her er formålet at træne forklaringer til patienten om relevante sygeplejefaglige emner, som f.eks. kost, medicin, sårskifte osv. Heller ikke denne øvelse forudsætter nogen faglig viden fra underviserens side. Kursisterne kan forberede forklaringer fra lommebogen, her, med dansk i lommen, eller på hjemmesiden www.sundhed.dk. Øvelse 10. Nu skal du høre. A trækker et kort. For eksempel, fortæl patienten om skift af stomipose. Og siger en passende indledende sætning til emnet. For eksempel: Nå Peter, nu skal vi have skiftet din stomipose. Øvelse 11. Fortæl om emnet. Alle trækker et kort og forbereder emnet derhjemme. Altså, hvad man vil sige i den givne situation. Øvelse 12. Hvad siger vi? Der trækkes et kort og brainstormes i grupper over, hvad man kan sige i situationen. Grupperne eller parerne kan arbejde med de samme kort eller med forskellige. Øvelse 13. Skriv en dialog. I grupper, 2 og 2 eller alene. Dialogen kan fremføres for de andre på holdet. Den kan også optages
og afspilles. Øvelse 14. Gæt og grimasser. A trækker et kort og mimer forklaring til patienten. De andre på holdet forsøger at gætte, hvad det er, A mimer. Kategori 4. Small talk. Formålet her er at træne small talk generelt, med fokus på at indlede en samtale. Det er en god idé at gennemgå situationerne på forhånd og snakke om, hvad man kan sige i situationen. På den måde så kan man få forskellige mulige udtryk i spil. Øvelse 15. Har du ikke fået nye briller? A trækker et kort og siger en sætning, som indleder samtalen. Øvelse 16. Pingpong. A trækker et kort, læser kortet og indleder en samtale. B stiller spørgsmål eller reagerer. Samtalen skal holdes i gang med mindst 2 opfølgende sætninger. Øvelse 17. Samarbejde. Hver gruppe laver i fællesskab en dialog over emnet og fremfører den for resten af holdet. Øvelse 18. Skriv en dialog til situationen. Det kan være i grupper, 2 og 2 eller alene. Dialogen kan så fremføres for de andre på holdet, eller den kan optages og afspilles. Kategori 5. Kulturforståelse. Her skal vi snakke om de uskrevne regler på arbejdspladsen. Øvelserne lægger op til at få en god diskussion om emnerne. Øvelse 19. Hvad gør jeg? A trækker et kort og reflekterer over, hvad han eller hun vil gøre i situationen. Det kunne fx være: lægen har bedt dig om noget, men du er i tvivl om, hvad hun mener. Hvad gør du? Øvelse 20. Hvad gør vi? Her skal vi bruge 2 hold og 2 spil kort. Hvert hold eller gruppe diskuterer de samme 4 kort, og bagefter fremlægger de resultatet for de andre. Øvelse 21. Lav en dialog. Hver gruppe laver en dialog over emnet og fremfører den for resten af holdet. Kategori 6. Uskrevne regler. Også her skal vi snakke om uskrevne regler på arbejdspladsen. Vurderingen af, om noget er okay eller ikke okay, kan diskuteres. I de fleste tilfælde er det dog meget klart, og i alle øvelser er det vigtigt, at underviseren formidler, hvad der er korrekt i forhold til dansk arbejdspladskultur. Øvelse 22. Diskussion på hold. Okay og ikke okay kortene lægges på bordet. Holdene arbejder sig igennem kortene fra bunken og diskuterer, om situationen er okay eller ikke okay på en dansk arbejdsplads. Kortene placeres herefter i den valgte bunke. Øvelse 23. Hvad synes jeg? Hver deltager trækker et kort og placerer det i den bunke, som han eller hun mener, det tilhører. Herefter forklarer han eller hun sit valg til de andre. Kategori 7. Reaktioner. Her er formålet at træne og automatisere reaktioner og svar i typiske situationer. Øvelse 24. Pingpong i par. A trækker et kort og siger sætningen. B svarer. For eksempel: patienten har ikke fået morgenmad endnu, vel? B svarer: jo, det har han. Eller nej, det har han ikke. Øvelse 25. Konkurrence på hold. Hold A trækker et kort og siger sætningen. Hold B bliver enige om et svar. Hver korrekt svar giver 1 point. Øvelse 26. Pingpong i grupper. Alle står i rundkreds, og kortene er fordelt mellem alle deltagerne. A siger en sætning fra sit kort, venter 4 sekunder og siger så et navn på en anden deltager. Denne deltager skal nu svare. A's kort sendes herefter videre mod højre, og turen går til deltageren som venstre, som fortsætter på samme måde. Nej, det har jeg ikke. Øvelse 27. Skriv en dialog. Med udgangspunkt i sætningen på kortet skrives en dialog, hvor i sætningen indgår. Det kan gøres alene, 2 og 2 eller på hold. Den med de mest korrekte og kreative dialog vinder. Kategori 8 og 9. Nu er vi nået til de kort, hvor man skal indsætte ord, der mangler. Det vil sige kategori 8 og kategori 9. Indsæt et tidsudtryk og indsæt et modalverb. De følgende øvelser kan bruges til begge kategorier. Øvelse 28. Indsæt det korrekte ord.
Kortene deles ud. Man skiftes til at læse et kort op. Turen går med uret. Er sætningen korrekt, sendes kortet bagud mod uret. Er den forkert, beholder man kortet. Det gælder om at komme af med alle sine kort. Øvelse 29. Indsæt det korrekte ord på hold. Holdene skiftes til at trække et kort og læse kortet op med indsættelse af det rigtige ord. Er sætningen rigtig, beholdes kortet. Er det forkert, lægges kortet nederst i bunken. Det hold med flest kort vinder.